Sådan installerer man printer på Aalborg Handelsskole. Hvis det er en Windows 8 PC, så start med at trykke på Windows-knappen plus R. Så kommer feltet kør frem. Det vil normalt være blankt. Start med 2 baglæns skråstreger. Det får man ved at trykke på Alt GR ved siden af mellemrumstasten samt den skråstreg, der ligger til venstre for Z. Altså 2 baglæns skråstreger, og så ah-print.efif.dk og tryk Enter. Der kommer en login-boks frem, og domænet hedder EFIF, og igen en baglæns skråstreg, og så dit login og din adgangskode til skolens net. Og her er det så meget vigtigt, at man får sat det flueben ned i Husk mine legitimationsoplysninger. Og klik OK. Der kommer en liste op over alle tilgængelige printer på skolen, så det er en god idé at få tjekket ud på printeren, hvad den hedder, inden du går i gang. Det står der på med Dymo. Jeg fremsøger dem på Strandvejen AH-ST, og den mest brugte lige i øjeblikket, det er den, der hedder AHST251, men det står på alle printerne, hvad det hedder. Jeg dobbeltklikker på den her, og den opretter forbindelse og henter en driver og installerer den. Sådan så er printeren installeret, og så lukker man de 2 billeder her med på krydset. Det kan være en god idé at gå ind og kontrollere nogle oplysninger på printeren. Gør lige via kontrolpaneler, enheder og printer. Og der kan man se, når den er mørk, så er den aktiv, så kan man få fat i den og skrive ud til den. Hvis den er grået ud som dem her, så er det printer, man ikke kan få fat i. Jeg højreklikker lige på den her og vælger udskriftsindstillinger. Gå ind på fanen Andet. Der må ikke være flueben i de her 2 felter, de 2 øverste felter. Hvis der er flueben her, så fjern dem og tryk OK. Det var det. Så er printeren installeret.